Hej, det er Mads Bo her. Med missionen om at gøre Danmark til verdens førende juice- og smoothie-nation, så har jeg lavet sådan en lille kort inspirationsvideo for at sikre, at du enten kommer i gang med at lave juice, eller at du får lavet endnu mere juice i fremtiden. Allerførst så er det jo altid godt at kende sit hvorfor, og rigtig mange mennesker de stiger så blindt på hvad og hvordan. De ved, de gerne vil tabe, så de køber en træningscykel, men de glemmer deres hvorfor. Og hvorfor, det er det, der giver os krudt på raketten og handlekraft til rent faktisk at få ting til at ske. Så spørg dig selv, hvorfor er det vigtigt for mig at få et glas friskpresset livskraft hver dag? Som tidligere automekaniker, så er jeg også bekendt med, at godt håndværk kræver godt værktøj. Så lov mig, at du køber en kniv, som ligger godt i hånden, som er skarp. Lov mig at købe et skærebræt, som er stort nok til, at du kan halve ingredienserne. Og så investere i en juicemaskine, som er nem at bruge, som er effektiv og som du kan lide at lave juice på. Vi bliver som de mennesker, vi omgås med, så optimalt set, så står vi ikke alene med juicen. Gør, hvad du kan for at få din kone, mand eller børn eller sågar kollegaer med på rejsen, så I har mulighed for at udveksle erfaring og støtte hinanden. Og er det ikke en mulighed, så opsøg sociale grupper på nettet, hvor man kan finde sparring og dele sine erfaringer på den måde. I vores familie der har vi en regel, der hedder, at den, der laver juice, ikke gør juicemaskinen ren. Så på den måde så fordeler vi arbejdsfordelingen, og det gør faktisk, at vi får lækker, friskpresset juice hver dag. En anden grund til, at vi som juicefolk kan miste motivationen, det er, at vi kommer til at stå og lave den samme juice dag ud og dag ind. Så lov mig, at du som minimum har 5 favoritopskrifter, så med en gule, nogle grønne og nogle orange, og nogle, måske der nogle blå med rødkål og sådan noget. Så gør det umage med smagen. Det skal smage godt. Selvom du ser mig gå amok med grøntsager i min video, så overvej at tilføje en lille smule frugt til at starte med, hvis du ikke er vant til at drikke juicer og smoothies med masser af grøntsager. Kommer man lige fra cola og kokkø, så kan det være sådan lidt af en overraskelse for vores smagsløg. Og så kan du gøre det, at du stille og roligt skruer op for mængden af grøntsagerne, således at det bliver det bærende element i dine opskrifter. Kan du ikke finde tid til at lave juice én gang om dagen, jamen så vil jeg klart anbefale dig at lave juice 2 gange om dagen. Ofte så er det de mest travle mennesker, der har allermest brug for den her direkte indsprøjtning af flydende livskraft. Undlad at begynde at spørge dig selv, om du har lyst til at vaske op, når du er færdig med at lave juice. Undlad at mærke for meget efter. Bare gør det. Lidt på samme måde som når du går i seng om aftenen, så undlader du heller ikke at børste tænder, fordi du ikke lige har lyst. Det er noget, du gør, fordi du ved, at det har en stor effekt på den lange bane, og sådan er det altså også med friskpresset juice. Det næste punkt er ret simpelt. Sørg for, at du altid har køleskabet fyldt med grøntsager. Sørg for, at der altid er masser af citrusfrugter som lime og citron, der kan gøre enhver grøntsagsjuice lækker. Har du en slow juicer, som jo ilter juicen minimalt, så kan du faktisk også lave juice til flere dage. Det gør vi i vores familie. Det betyder, at vi altid har en kold, lækker, friskpresset juice ved hånden. Du kan også, hvis du ønsker, fryse juicen ned og så simpelthen lave juice til 30 dage i gangen, smid det i fryseren og så tage det op efter behov. Husk, at du ikke behøves at gøre juicemaskinen ren, så snart du har brugt den. Rigtig mange har travlt om morgenen med madpakker og skoletasker og familieliv, og der kan måske ikke lige overskue at få den gjort ren. Så lav juicen fra morgenen, og så overvej bare at lade den stå, og så tag den i forbindelse med aftensmåltidet. Selvom det selvfølgelig er optimalt at få den gjort ren med det samme, så er det langt fra umuligt eller meget sværere at gøre den ren senere på dagen. Skulle der nu gå en dag, hvor du ikke får din friskpressede juice, så undlad at slå dig selv i hovedet. Lidt er bedre end ingenting. Vi må aldrig undervurdere den sundhedseffekt, der er et lille ydmygt glas friskpresset juice. Rigtig god fornøjelse derude. Hvis du vil være sikker på at få min sidste nye video, så abonner her på kanalen og tryk på klokken.